blok. Og så kommer Pernille Blume, altså guldvinder. 50 meter fri svømning. Og vi så lige kronprinsesse Mary jo sige ekstra tillykke. Hun er jo også involveret i svømmesporten som protektor. Peter Rosenmeier, guldvinder lige præcis. I bordtennis ved de paralympiske lege, her Daniel Wagner. Så man holder altså den rækkefølge, vi talte om netop med guldmedaljer først. Sådan må det være. Naturligvis. Når man kommer først over stregen. Og så læg mærke til, hvem der så kommer nu. Det er så en dobbeltmedaljevinder, Daniel Wagner. Og så kommer altså Sara Slot som sølvvinder. Som vi også havde besøg af nede i vores lille studie her. Eller telt. Camilla Petersen og Christina Petersen og Camilla Rytter Juhl er vi på vej hen nu og have damedoblen i badminton. Ja. Også sølvvinder. Der kommer Mark O. Madsen, som har været ude at løbe klokken 6 i morges, fortalte han os. Og som glædede sig rigtig, rigtig, rigtig gammel meget. Gammel garter. Ja, lige præcis. Det er jo ikke det værste, man har. Nej, det er det. Nej, det er du også, ja, Eugene, ikke? Ja, det kan du også gå under på. Så er det guldfjeren, som denne gang var sølvfjeren, jo må man sige, efter... Han kommer her i etaper. Mange guldmedaljer, Den danske letvægtsfjer, som det jo, for at være helt korrekt, hedder, vandt sølvmedalje i roning. Ja, og man bliver altså, som man kan høre her, annonceret med den medalje, man har vundet. Her kommer så sølvmedaljevinderen i dressur hos de paralympiske lege, Susanne Sunesen. En af tre danske medaljer i dressur ved de paralympiske lege. Her kommer de to andre. Det er Stina Tange Kaastrup, som vandt to bronzemedaljer. Her har vi så vinderen på Jonas Larsen. Det er jo altså sådan set et historisk billede, vi ser her, fordi det er altså første gang, at man hedder atleter fra olympiske lege og PL samme dag. Her er det Victor Axelsen. Og før ham var det bronzevinderen fra Medlin. Her kommer så det danske 4.000 meter hold, forfølgelseshold fra cykelbanen. De vandt jo en flot, flot bronzemedalje, bestående af Lasse Norman Hansen, Niklas Larsen, Frederik Rosenberg, Rudenberg Madsen og Kasper Folsak. Anne Sanne Jørgensen har vi her, som vandt bronzemedalje i roning. Her har vi Anne-Marie Rindum uden high five. Ja, hun troede eller lovede, afhængig af til hvor mange. Jeg tror, for Eugene Olsen var det mest en tro. Kan jeg give en high five til dronningen. Afvikles fuldstændig pænt og nødligt. Det må man sige. Så der er ingen. Det havde vi også forventet. Jo, så også i sport om hvordan der var ledes, ikke? Og det kan man hurtigt se. De gør det simpelthen. Lars Larsen, som er en af de store bidragydere til den handicap-idrætten.